Nå, hej alle sammen. Velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Jeg vil prøve noget nyt, og så vil jeg lave et cooking show og mukbang, så jeg spiser for jer bagefter. Så det skal vi i gang med nu, så jeg vil hellere tænde for mit komfur her. Tænder vi her. Og vi tænder herover. Vi skal bare have noget æg og bacon og champignon. Så det skal vi have i dag. Uden at vi brænder det hele ned selvfølgelig. Ja, jeg håber I ellers har det godt og så videre. Ja, jeg skal jo se om jeg kan underholde jer, mens jeg laver maden her. Det bliver spændende, om jeg kan det. Har jeg taget lidt smør på panden. Og mit hoved bliver kappet af, men ellers vil I ikke se maden. Så det håber jeg er okay. Jeg kan næsten ikke gøre det anderledes end sådan, hvis I også skal se maden. Så ja, det er noget af det, jeg blandt andet må få på LTHF. Det er det her. Så skal der piskes æg. Jeg tror, jeg pisker 3 æg. Det er jo bare mig, der skal have morgenmad her. Så det gør vi. Så putter vi lidt salt i. Det er vigtigt med salt i den her varme, når sådan med saltbalance og sådan noget. Det skal være okay. Puttet salt og peber, og så sådan noget hvidløgssalt jeg puttet i. Så bare ellers piske det. Skruer ned her. Hvad jeg først skulle lave champignonerne. Det gør vi. Så bacon herovre på. Jeg har kun sådan en lille pande her. Nu ser vi, om det kan være der. Sådan. Så.
der ellers sorteres. Det har jeg her. Tang her. Jeg kan prøve til baconen. Hvad kan vi snakke om? Ja, men altså, I er jo velkommen til at skrive nede i kommentarfeltet, hvis der er nye videoer, I godt kunne tænke jer at se, som I vil have, jeg skal lave, så bare endelig skrive. Og mine sociale medier ligger også nede i beskrivelsesboksen. Ja, jeg har åbent vindue, så det det, I kan høre bilerne derude. Det er lidt højt. Men jeg bliver nødt til at åbne vinduet. Så skal jeg så have lidt mere. Det er sådan. Og jeg tror til drikkevarer, der tror jeg bare, at jeg skal have noget vand. Det laver vi ikke nu. Men ellers skulle jeg lave en ikke-kakao-latte. Men med dem, det er bare sådan en helt måltid på LCHF. Så det får jeg her. Ja. Jeg kan godt sige, at jeg glæder mig så meget til at få den computer. Men den her video, den ser I jo først om lang tid, når jeg får redigeret den. Og alle de andre videoer derude måske jo ikke. Ja. Men det er i morgen, det sker. Jeg skal hente den. Eller jeg får en ven til at hente den for mig. Fordi jeg må ikke løfte noget, når jeg har været opereret og alt det der. Så. Ja. Så tænker jeg, når jeg er færdig med at lave det her morgen, så går vi ind og spiser det. Inde i stuen. Jeg er ude i køkkenet. Jeg også godt lide. Kan jeg også godt lide. Hvidløgspulver. Og det peber. Jeg tror, at det må være den 11. eller 12. video, som jeg har filmet. De ligger bare klar til at blive redigeret. Ja. Og det vil jeg jo gøre på den nye computer, som jeg køber. Så det glæder jeg mig til at komme i gang med det. Jeg håber, I kan holde varme mund.
I dag er det godt nok overskyet. Men jeg synes stadig det er varmt, men jeg står også med det her. Ja, så jeg tror lige, at de skal af, og så putter vi æggen på. Så noget røræg. Jeg skulle tage stor tallerken. Ja. Lige vender de her bacon. Ja. Men for mig der er det lidt mærkeligt det her. Især når jeg skal snakke til kamera i så lang tid. Jeg bliver nødt til at optage det på min telefon her. Som jeg har jo snakket om. Med det skide kamera der. Lidt op. Jeg kommer på gang i det bacon. Okay. Ja. Og min kat er på toilettet nu, så det I kan høre. Hun varmer jo gerne, når hun er på toilettet. Det er snart ved at være klar alt sammen, kan jeg se. Så skal vi bare spise. Jeg tror, det er færdigt det her. Ser det ud til. Så baconen af nu. Sådan.
Så er jeg kommet herind. Så skal vi bare lige smage på maden. Det smager sgu godt. Skål. Der er lige sprødt. Ja. Jeg skal snart starte på arbejde igen. Ja. Jeg er ikke klar til det på mandag, som det var planen, at jeg skulle starte. Så jeg må lige snakke med dem. Og min læge på sygehuset har også sagt, at jeg først er klar. Ikke på fredag, men næste fredag igen. Der må jeg gøre, hvad jeg har lyst til. Ja. Jeg skal snart til noget fysioterapeut. Med armen og skulderen og sådan. Når man bliver opereret, almindelige operationer, så kommer man ikke til fysioterapeut og sådan noget. Det sagde de dernede, men det er kun fordi jeg har haft brystkræft, at de gør det, at jeg skal have en fysioterapeut og sådan. Men jeg må nok hellere slutte for nu, så videoen her ikke bliver alt for lang. Plus jeg kan ikke spise mere. Så ja, jeg håber I kunne lide videoen her, som noget lidt anderledes. Ja, og så, som jeg sagde, hvis I har lyst til nogle andre videoer, så skriv det endelig nede i kommentarfeltet. Så skal jeg se, om jeg kan lave dem. Det kan jeg sikkert godt. Så ja, jeg har ikke mere tilbage end at sige, at så ses vi bare i min næste video. Ha' det rigtig godt. Vi ses.